tunge, far. Nå, se det er godt. Yes, nej! Først der var jeg bruger en svend. Det er sådan en lydsignal. Prøv at se. Bare nu sådan lidt på maven på det. Hvor er den ikke? Ja, den slatten. Hvor skal den hen til Dagmar? Sikke en tyk mave. Ej, det er tyndt, du. Det er sgu da tyk. Jeg vil bare se, at en sommer er ude, selvom hun har den i munden.